Vi er gået ned på letbanestationen Glostrup Nord, som er den station, som skal betjene Hersted Industripark, som ligger herinde, og Visinge Glostrup, der ligger herover. Jeg står nu på fundamentet til perronen for det sydgående tog, og den er herover. Og man kan se, at det hele ligger til siden, altså lagt ved siden af den eksisterende Nordre Ringvej. Og det er gjort, fordi det simpelthen er det mest praktiske. Det er sådan, at når man skal lave så stort et anlæg, så er det lettest, hvis man kan lave det et sted, hvor det er mindst muligt i vejen. Og hvis man ligger det ved siden af vejen, så skal man ikke skære vejen op og bygge en helt ny vej. Det gør det meget billigere. Der er sikkert mange, der vil mene, at det er næsten lige så besværligt, og trafikken er næsten lige så vanskelig. Men rent faktisk, det kan man også se her, så ligger den gamle vej tilbage med autoværn og vognbaner og det hele. Og letbaneprojektet fylder arealet her ved siden af. Og den her station er for så vidt hovedporten til Hersted. Albertslund har et stort byudviklingsprojekt, der kommer til at ligge lige herinde, med rigtig mange nye indbyggere. Og der vil den her station være velkomsten til det. Det vil sige, det er det selvfølgelig også til Visinge, men fortrinsvis til alle de her mange tusind nye indbyggere i Hersted. Så på papiret, der kaldes det her Albertslund station, selvom den er jo beliggende i Glostrup. Så man kan se i baggrunden, der ligger Bystens Bro. Den er udvidet for at få plads til letbanen på den vestlige side. Og det kan man se, det er der, hvor der holder sådan en lille teleskop, læser derhen. Og broen er blevet forstærket, så der er plads til letbanen, og kørestrømmen kan komme under. Her, hvor vi står på Bystens Bro, der kan man tydeligt se letbaneanlægget, som er ved at tage form hernede under os. Letbanen ligger i den vestlige side af vejen og går mod syd ned til Gamle Landevej. Som man kan se, så er der det bredeste grus, hvor skinner og sveller vil blive lagt her i løbet af efteråret. Og ude i siden af letbanen, der er grøftanlægget, som er en klimatilpasningsindsats. Det vil sige, at letbaneanlægget er lavet sådan, at vandet fra banen og for vejen kan samles over i grøften og kontrolleres lidt, inden det flyder videre i de normale systemer. Og man kan se, at de er nået så langt, at det faktisk kun er skinner og sveller, der mangler. Det er sådan, at nede ved Gamle Landevej, der er det sidste sted, som er jomfruelig jord, hvis man kan kalde det, altså hvor der ikke er forberedt og lavet afvanding og gjort klar til skinnerne. Så det meste af vejomlægningen er faktisk færdig, selvom det stadigvæk ser lidt råt ud dernede. Vi står på Bystens Bro og har udsigt mod nord, ned til letbaneanlægget, som er ved at blive opbygget nede ved Fabriksparken. Man kan se i baggrunden dels, hvor meget det egentlig fylder. Der er blevet ryddet rigtig meget, så der er plads til letbaneanlægget. Man kan også se, hvordan det kommer til at skifte side, så det svinger fra den vestlige side over til den østlige side, når letbanen fortsætter mod nord. Og man kan se, hvordan de har fået lagt halvdelen af skinnebetonbunden nede i krydset. Krydset er spærret nu, delvist, så man, når man kører på Ring 3, så skal man køre lige igennem, og man kan ikke dreje ned af Fabriksparken. Og på den måde så er arbejdet opdelt i to faser, så man laver det arbejde, som ligger ind mod Hersted nu, og så det, der ligger i østsiden, det laver man efterfølgende.